Hej med dig, og velkommen til. I denne video vil vi fortælle om hvad forældrebanken.dk er for noget. Vi håber du ser hele videoen. Den 1. august 2014 kom den nye skolereform, som beskriver den åbne skole. Og det er den åbne skole tankerne om forældrebanken.dk udspringer fra. Forældrebanken.dk tager det tunge slæb og byder skoler, foreninger og andre, der måtte have brug for frivillige til at løfte den åbne skole ind i et samlet bookingsystem. Hej og velkommen til. Jeg hedder Pau, og jeg er grundlæggeren af forældrebanken.dk. Hvad kan jeg hjælpe jer med? Hej, jeg hedder Naja. Jeg er fra en forening her i byen. Min forening har brug for flere frivillige. Jeg hedder Niels. Jeg er skoleleder her i byen. Vores skole har brug for, at vores lokale erhvervsliv og foreningerne vil være med til at lave den åbne skole. Mit navn er Magnus. Jeg sidder her som lokal selvstændig og som sponsor for Forældrebanken. Okay, jeg hører hvad I siger. Hvis I gerne vil skaffe flere frivillige til jeres skoler eller foreninger, kan I jo oprette en profil her på forældrebanken.dk. Når I har oprettet jer her på forældrebanken.dk, så kan I begynde at invitere de frivillige fra jeres netværk ind på jeres egen lukkede profil. Ja, og hvordan gør vi det? Ja, hvordan det? Når I har jeres profil på forældrebanken.dk, skal de frivillige også have en profil og tilknytte deres profil med jeres. Og når de frivillige har gjort det, vil I kunne se, hvad de frivillige kan bruges til, og hvornår de eventuelt kan bookes ind til frivilligt arbejde i jeres skole eller forening. Er det ikke lidt besværligt? Tror du de frivillige gider det? Det kan godt være, at det er lidt besværligt, men det vil være en win-win for alle parter, og specielt for de frivillige, som vil blive honoreret for deres arbejde. De frivillige bliver tilknyttet noget, jeg kalder hverdagssponsorsystemet, hvor de kan vælge gaver eller gavekort fra hverdagssponsorerne. De frivillige optjener point, som de kan bruge i sponsorsystemet, hvilket kan blive meget på sigt. Jeg vil som sponsor gerne give 20 gavekort af 100 kroner, som de frivillige kan vælge et stykke af gangen. Wow, der kan I se. Det går stærkt, for det er vores hverdagssponsor. De ved godt, at de får den frivillige ind i deres forretning igen, da gaven skal hentes eller bruges i forretningen. Okay, og hvad får min skole så ud af det? Din skole vil få adgang til de frivillige, der melder sig på skolens profil. Hvilket faktisk kunne være en kok, der gerne vil fortælle børnene i skolen om, hvordan man laver mad. Og det er faktisk igen en af den åbne skoles kerneværdier. Hvordan virker sponsorsystemet? Ja, hvordan finder man ud af det omtalte pointsystem til sponsordelen? Når de frivillige bruges og registreres af skolen eller af foreningen, vil de optjene point, som de kan bruge til at indløse sponsorgaverne med. Pointene vil være personlige og tilknyttet de enkeltes profiler. Det her kan jo ikke være gratis. Det må jo koste et eller andet. Ja, selvfølgelig koster det noget. Men det er kun skoler, foreninger og eventuelt andre, der har brug for frivillige, der skal betale. Og vi sørger for markedsføring, udvikling af hjemmeside, bookingsystemer, sponsorkontakt og meget andet, som kan komme jer til gode. Pau, hvad er den faktiske pris for at være med? Det koster 2.500 kroner plus moms om året per enhed. En enhed er en skole, en forening eller andet, der har brug for frivillige. Prisen er år 2015 priser, som kan ændres. Så hvis I er en skole eller en forening, der har lyst til at være med, skal I kontakte os for at oprette en profil på forældrebanken.dk.